Jeg ved det vitterligt ikke. Jeg har ingen idé om, hvordan det kommer til at gå. Jeg er gået med på en udfordring, og du kan blive en del af rejsen. Jeg har nemlig sagt ja til at prøve at skifte hele mit Apple-univers ud med et Android-PC-baseret univers. Det vil sige, at jeg blandt andet skal skifte min iPhone ud med en Android-telefon. Jeg skal skifte min MacBook ud med en PC-laptop. Jeg skal have skiftet min iPad ud med en Android-baseret tablet. Og så videre, og så videre. Og det bliver helt vildt spændende. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har jo været Mac-man altid. Ja, det bliver faktisk helt underligt, fordi jeg har simpelthen været vant til den måde, at hele Apple-universet det kører på, og det fungerer på, og det bare hænger sammen. Og jeg er faktisk meget bekymret for, om jeg vitterligt kan skifte, uden at komme til at opleve irritationsmomenter. Selvfølgelig kommer der irritationsmomenter. Selvfølgelig er der ting, som jeg først skal vende mig til. Det er jeg med på. Det kommer ikke til at spille fra dag 1 af. Men bare sådan en ting, som er min sms'er og min iMessages dukker op på alle mine portaler på samme tid. Det er jeg en lille smule bekymret for. Og hvad med udveksling af data sådan på tværs af enheder? Fordi når jeg laver noget på en af mine enheder, så er det på magisk vis på alle de andre. Det bliver altså godt nok lidt underligt. Jo, altså at skifte fra mit kendte Mac-univers til Android-Windows-universet, det bliver da en udfordring. Men jeg glæder mig til det. Det bliver super spændende. Det skal da nok blive spændende, altså sjovt, anderledes, interessant. Så hvad skal der så ske nu? Jamen, jeg skal til at installere alle de enheder, jeg skal erstatte mine gamle enheder med. Det vil sige, jeg har blandt andet fået en Note 10, som skal være min nye telefon i stedet for min iPhone. Jeg har fået et Active 2, også fra Samsung, som skal erstatte mit Apple Watch. Og jeg har fået en tablet også fra Samsung, som skal erstatte min iPad. Så nu kan jeg snart sige farvel til min gode gamle iPhone. Og ikke mindst farvel til min iPad, som jeg ellers virkelig, virkelig har været glad for. Men det bliver en rejse, og den bliver super spændende. Over det næste år, der har jeg tænkt mig at se, hvordan er det at gå fra at være 100% Mac-bruger til at være 100% Android-PC-bruger. Hvad med dig? Er du PC-mand? Er du Mac-mand? Kan du skifte? Jeg er i hvert fald spændt på at prøve. Og jeg håber, at du vil følge med. Jeg håber, du vil kommentere. Jeg håber, du vil komme med gode råd. Og jeg håber, at når jeg nu grædende henvender mig her på kanalen, at der så er nogen af jer, der vil hjælpe mig, når der er noget, jeg ikke kan finde ud af. Når der er noget, jeg ikke kan få til at virke. For jeg får problemer. Jeg ved, jeg får problemer. Tak fordi du kiggede med.